senere. Men det er sjovere på ruten. Ja. Med lavt gear her. Det kan godt være sådan. Jeg er nødt til at bremse på forbremsen. Jeg er nødt til at bremse på forbremsen. Ja. Nu skal du lave gear her.
spor, ikke? Og så har du sne eller blade rundt omkring, ikke? Mm. Ja, det har været meget. Der har været mere grønt her, synes jeg. Hvad er det? Et digitalt kamera, jeg satte under hjelmen, som jeg også pissede med rute på også, ikke? Det kunne jeg sagtens lige have monteret på den her hjelm. Det kunne jeg montere på, og så et GoPro-kamera. Og en lillebrors kamera også. Så kan vi sende den på nogle optagelser. Jeg har faktisk overvejet at købe en Mac, fordi min computer der, den er ved at få helt op en stor stykke på den. Det er en Mac. Den dame er bare mere pålidelig, men jeg kan jo alligevel indstille Windows 10, så det er det. Men det der computer har, den er simpelthen så upålidelig. Ja. Plus at den er også udgået gammel. Og hvis jeg har en masse billeder med en lille pige der, ikke, så vil jeg altså gerne kunne regne med min computer. Og det kan du med Mac. Altså, prisen, jeg synes er vildt overdrevet i forhold til hvad du får. Der kan du godt få noget andet, der er lige så godt. Men men de holder prisen jo. Min lillebror, han har måske tabt. Han skal have længere gange. Han har tabt 1000 kroner på den, hvis nu. Nej. Skal du blød eller hård forgang her? Men jeg kører så blød her. Det er kun, hvis jeg kører. Nej, ikke her. Der er nogle steder, man kører op, ikke? Så kan du godt stille en hår, men så skal du huske at skifte den igen. En fordel, hvis du træder op ad en bakke, er der hår i forgaffen. Før så ligger du al energien ned i forgaffen, i stedet for i baghjulet. Og også derfor de der full suspension. Jeg er så også bange for, at meget kraften er nede i baghjulet og rigtig godt. Op ad trams på cyklen, fordi så vipper det hele. Men hvem skete der før der? Vil du ikke skifte rigtigt, eller hvad? Jeg kører herude en dag, hvor det bare er lidt regnvejr, så jeg har opkøbet det med kamera bagudvendt og fremadvendt. Der er ikke noget for at samle optaget, men jeg skal jo helt klippe den sammen, ikke? Jo, jeg har set, jo, der er nogle steder der. Der tror jeg, det er rimelig cool ud. Men man ser bare baghjulet. Men det er fedt, at der klister helt mange kameraer på. Nede ved støddæmperen og gearskiftet og bagud og hjælpen med, det var sgu meget sjovt. Jeg har en lille par et her. Jeg har et, og så kan jeg bruge den digitale kamera. Mit er også det model 2, GoPro Hero 2. Den laver i 1080 pp, tror jeg. Det skal være dobbelt så skarpt som den anden. Ja, jeg tror, jeg giver 6 kroner for det. Okay, man. Nej. Og så får du et kasse med. Undervandshus. Nej, det er ned på 60 meter, jo. Ja. Der sidder der en, et hus, der, ja, det der hus, der sidder bagpå her. Ja, det er sådan her på cyklen her, ikke? Der, så kan du faktisk stykke med den på 60 meter. Billeder. Der er sådan en linse på, så det giver sådan et view, bredt view, du kan se her bagefter. Så måske lige før, man kan se mine fingre på det der kamera. Det er rimelig vildt, ikke?